Hej, OM23 kursist. Der er en vigtig meddelelse. I morgen, tirsdag, der starter undervisningsdagen allerede 8.30. Og du skal huske at møde til tiden. Der er forlydner. Det er en skideballe, det her. Der er forlydner for, at I kommer fucking drøsne. Og da vi havde hinanden første gang, eller jeg havde jer, der kom I drøsne, fordi det regnede. Men I kommer også drøsne, når det ikke regner. Så nu kommer du til tiden, for det skal ikke være sådan, at jeg får ødelagt hele den første halve time, at I kommer en af gangen. Okay? Godt. Vi ses 8.30. Jeg gør mandtal, og det bliver meget alvorligt. Ses.